Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her jeg om fredagen lige deler et lille tip med dig til syning eller tilskæring, så hvis du har tid til at sy her i weekenden, så har du lidt at arbejde med. I dag der skal vi se på stof, og jeg har fået frøken Gine her til at hjælpe mig lidt. Vi skal nemlig se på, hvordan forskelligt stof draperer forskelligt. Og det skal vi, fordi i sidste uge der var jeg i London og shoppe lidt, og blandt andet var jeg også i stofbutikker, og du kan se en guide til stofbutikker i London over på bloggen, hvis du kunne tænke dig det. Men i dag skal vi se på noget af det stof, jeg købte. Jeg har nemlig købt 3 meget forskellige stykker stof, og når man så kommer hjem med det her lækre stof, man nu har købt i en stofbutik, hvad enten det er i London eller et andet sted, så skal man finde ud af, hvad man skal sy af det, og om det egentlig egner sig til det, man havde tænkt. Så nogle gange køber man stof til noget helt bestemt, og andre gange så køber man bare noget stof, fordi man forelsker sig i det. Det gør jeg tit, og så må man finde ud af bagefter, hvad skal man så bruge det til. Og noget af det, der er med til at bestemme, hvad stoffet det skal bruges til, det er, hvordan det draperer, og hvordan stoffet det falder. Så selvom du har købt stoffet til et bestemt formål, så kan det være en god idé lige at tjekke det, når du får det hjem. Og det kan være svært at tjekke det her i butikken, fordi når du er ude i butikken, og stoffet er rullet op på rullerne, så kan du godt sådan tage det i hænderne og stå med det og have en idé om, hvordan det falder og hvordan det tager sig. Men du kan reelt set ikke se det, før du får det op, enten på dig selv eller på en gine, og få set, hvordan falder det, og måske få prøvet nogle forskellige ting af med nogle nåle ind i ginen, og se, hvordan gør det, hvis jeg gør sådan, og hvordan gør det, hvis jeg gør sådan. Og så på den måde kan det være en hjælp til at finde ud af, hvad skal stoffet så bruges til. Så hvis du har en gine, så kan du tage den til hjælp, og så skal du bruge din gine og dit stof, og så en æske knappenåle, og tag de her nåle med glashoder på, fordi når du står og arbejder med stof, det kan jo godt være flere meter, nu har jeg kun købt 1 meter af det her, men det kan jo godt være flere meter, og når du så står og stikker nåle ind i, så er det altså meget ret sikkert at kunne se nålene igen og kunne få dem ud igen, uden at skulle stå og lede efter en eller anden lille usynlig knappenål ind i stoffet. Så når du arbejder på ginen, så brug de her, for at du ikke ødelægger dit stof. Men det du skal se efter, det er, hvordan det falder og draperer. Og hvis du tager fat sådan i enderne af stoffet her, nu har jeg kun 1 meter her, så det er sådan rimelig overskueligt. Men tag fat i enderne, så du har ægkanterne ude i siderne. Så de er her, og den anden er herude. Så har du stoffet liggende med den trådretning, det vil have, når du klipper det. Og det er ret vigtigt, fordi noget stof kan godt se sig lidt anderledes, når det har en anden trådretning. Så du skal drapere det i den trådretning, du vil klippe de færdige mønsterdele i. Og så kan du sådan løsligt hænge det op her, hen over skuldrene på ginen. Og det nemmeste sted at se, hvordan det falder og draperer, det er hernede foran på halsen. Så hvis du ligesom forestiller dig, at du skulle lave en vandfaldstop, så kan du få en idé om, hvordan vil den falde, hvordan vil vandfaldet i en top falde. Og det kan man sådan rimelig nemt forholde sig til, fordi det er jo det, man har siddende hernede foran. Og der kan man ret nemt visualisere, okay, vil det her være fint for mig, eller vil det være for meget eller for lidt. Også selvom det ikke er en vandfaldstop, du nødvendigvis vil lave, men så kan du få en idé om, hvad egner det her stof sig til? Og det her er en silke, som er sådan ret løst vævet. Det er sådan helt tørklæde stofagtigt, sådan meget løst og falder meget blødt. Så du kan se her, det draperer rigtig, rigtig flot og falder i de her bløde, løse folder her nedover. Så den vil være god til sådan noget blødt, der skal falde og drapere rigtig flot. Og du kan næsten også høre på den, at der er en ok tyngde i det, men det knitrer ikke, altså det er bare sådan blødt. Så det bliver til sådan en lidt løs bluse, måske med nogle draperinger. Så har jeg købt en anden silke. Den er også blød, fordi det er silke, og den er lettere. Den er ikke helt så tyk som den lyserøde. Men du kan høre, der er noget mere knitrende i den, og den er sprød på en anden måde end den her. Jeg håber, du kan høre det. Så hvis vi lige prøver at drapere den, så på samme måde igen, ægkanterne ud i siderne, og så draperer den op omkring nakken her. Og så kan du se, hvordan den bare ligger sig i en fold her. Så den folder på en helt anden måde, den falder ikke ned på samme måde. Vi kan måske godt få den til det og lave flere folder, men den bliver sådan mere trekantet og stiv og sådan lidt mere strukturel i udtrykket. Og den er sprødere, og den falder anderledes. Så den vil også egne sig til
til bluser og måske også i virkeligheden til draperinger, den får bare sådan et lidt mere skulpturelt udtryk, end den lyserøde gør. Så det kan man lige overveje. Men i og med, at det er en silke, og den stadigvæk er sådan rimelig blød og løst vævet, så skal det ikke være noget tætsiddende, fordi det vil stoffets kvalitet ikke kunne holde til. Men om der direkte skal være draperinger, eller hvor meget man ligesom skal bruge stoffet, det kan man lige overveje. Så den her tror jeg ikke, jeg vil lave draperinger i, men jeg kunne godt finde på at gøre det i den her. Og det gælder også rynk og læg og alle sådan nogle ting. Det vil stå mere og strutte mere i den her, selvom den faktisk er tyndere end den lyserøde. Og så er der den sidste, jeg købte. Jeg har lige købt lidt mere. Det er sådan en god klassisk. Du skal næsten lige høre den også. Prøv at høre, hvor sprød den er i forhold til den her. Der er meget mere larm i den her. Og i forhold til den her, er der også meget mere larm i. Så den er meget mere sådan, der er meget mere struktur i den. Den er meget mere stiv, meget mere fast. Det er sådan en helt klassisk engelsk uld. En rigtig lækker kvalitet. Men prøv at se, hvad der sker, når vi hænger den op her. Den draperer overhovedet ikke. Den falder ingen vegne. Den stiller sig i sådan en strut, og så falder stoffet bare ned her. Så ikke noget blødhed, ikke noget fald, ikke nogen ting i den her. Så den vil være rigtig skidt at lave vandfald i, medmindre man gerne vil have sådan en strut, der bare står mere eller mindre af sig selv. Det, jeg til gengæld har købt den her til, det er sådan en tætsiddende kjole. Se, hvis vi nu lige tager lidt fat her i vores knappe nåle. Se, man kan få den sådan glattet helt ud. Og så kan du se, hvordan den sidder helt glat og tæt henover her. Og så vil man kunne forme den i siden her med indsnit. Sætter lige nogle nåle i her i siderne. Og så kan du se, hvordan den nærmest beder helt af sig selv om at blive formet her med indsnit og blive syet ind under barmen. Og på den måde, så kan du finde ud af, når man fint, den her, den egner sig så til at lave noget mere figursyet. Og den er lige præcis købt til sådan en helt tæt figursyet, sådan en helt klassisk kjole. Og det vil den være skide god til, fordi den vil holde fasongen. Den vil ikke falde ind og afsløre alle kroppens buler, ligesom en viskose jersey for eksempel gør. Den vil ligesom stå af sig selv, og man får rigtig meget hold og tøj for ærene, og rigtig meget pasform for ærene af selve stoffet. Det er rimelig nemt at sy i, fordi det er så, der er så meget struktur i det, og det er så stift, så det bevæger sig ikke sådan væk af sig selv. Så det er nemt at håndtere, og man får sådan en meget klassisk pasform, hvor det bliver tøjet, der udgør formen, og ikke så meget kroppen, der udgør formen. Så hvis man har nogle ting, man ikke vil have fremhed alt for meget, så er sådan en helt klassisk uldkvalitet faktisk en god idé, fordi at det stof, det har så meget hold i sig selv, at det ligesom bliver stoffet, der bestemmer silhuetten, frem for at det bliver kroppen, der bestemmer silhuetten, hvor stoffet bare følger kroppen. Så på den måde er der forskel på det, og der er ikke noget af det, der er bedre end noget andet. Det er meget vigtigt at forstå, at det her er en meget, meget lækker silke, og det her er en meget, meget lækker uld. Men det er to helt forskellige stykker stof, som kan helt forskellige ting og egner sig til noget vidt forskelligt. Og du får mest ud af stoffet, hvis du forstår, hvordan det arter sig, hvordan det falder, og hvad du så kan bruge det til. En vandfaldskjole i den her stive uld vil ikke være en god idé. En meget tæt tilrettet figursyde kjole i den her løse silke vil heller ikke være en god idé. Det vil simpelthen være et mismatch i forhold til stoffet. Den her vil simpelthen gå i stykker, hvis den bliver for tæt. Og ja, som du så, den vil bare komme til at strutte og blive uformelig. Og bare fylde på nogle mærkelige måder, hvis den bliver for løs, og hvis ikke den får lov til at blive figursyde ulden her. Så på den måde kan du bruge din gine eller dig selv af et spejl og lege lidt med stoffet og bestemme dig for, fint, hvad skal du så sy af de her forskellige meget lækre kvaliteter, du har fået med dig hjem. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du kunne bruge det. Jeg håber virkelig, du kan se, hvordan du vil lige arbejde lidt med stofferne, kan se, hvad de har at byde på, og kan bestemme dig for, hvad for noget tøj, du så skal sy af det. Og jeg håber også virkelig, at du kan se, at det har ikke noget at gøre med, om stoffet er en dårlig kvalitet eller en god kvalitet. Det er nogle helt andre egenskaber i stoffet, der bestemmer, hvad de kan bruges til. Så du finder
bedst ud af det ved at lege med det og gøre dig dine egne erfaringer og prøve forskellige kombinationer af mønstre og stof. Så held og lykke med at lege med det. Og hvis du vil se en guide til stofbutikker i London, så ligger den altså over på bloggen, så der kan du hoppe over og læse den. Og så har jeg ikke mere til dig i dag. Vi ses igen næste fredag til endnu en fredagsvideo. Du må have en rigtig dejlig weekend.